Et besøg i Petra er et must, hvis man er i Aqaba. Klippebyen er et vidunder af skønhed. Det er en storslået oplevelse, som er svær at gengive på billeder og film. Vi kører i bus fra Aqaba. Det er en tur på ca. 120 km. Undervejs får vi et indtryk af Sydjordans landskab og natur, mens vores guide giver os en grundig information om ruinbyen. Petra var en oldtidsby, som var nabatæernes hovedstad og handelscenter for karavanerne. Vi er nået frem til indgangen, og i stedet for at gå de 2 kilometer gennem slugten, tager vi en hestevogn. Bjergene i området er i sig selv mageløse, rosa glitrende om dagen og gylden skinnende om aftenen. Derfor har Petra fået sit tilnavn, den rosenrøde by. Nabatæerne var oprindeligt et arabisk nomadefolk, der menes at være kommet fra Yemen. De levede af forhold, men var også røvere, der plyndrede dromedar-karavanerne. De blev efterhånden dygtige handelsfolk og slog sig ned her og dominerede hele området omkring Jordanfloden fra ca. 600 år før Kristi til 100 år efter Kristi. Men området har imidlertid været beboet i mere end 10.000 år af andre folkeslag. Det viser de mange arkeologiske fund, der er gjort her. Men de imponerende udhuggede bygninger, som vi ser her, er nabatæernes værk. Vi er nu nået frem til enden af kløften. Det første, vi ser, er en fantastisk facade, hugget direkte ud af bjerget. Det er det såkaldte skatkammer Al-Qasas, som er 40 meter høj og bygget i græsk korintisk stil. På trods af sit navn har der formentlig aldrig været et skatkammer her. Det er mere sandsynligt, at det har været en kongegrav fra det første århundrede efter vores tidsregning. Men ingen ved noget med sikkerhed. Petra er en by, som stadig ruger over mange gåder. You want to ride the camel? Camel ride? Det antages, at Petra i sin blomstringstid havde op imod 40.000 indbyggere. Men efter romernes erobring i år 106 mistede den sin betydning. Og den fik sit knæk, da palmyrefolkene fik kontrol over handelen i 200-tallet. Byen blev delvis ødelagt af jordskælv i år 363. Og endeligt i 500-tallet. Takket være byens svært tilgængelige beliggenhed og det faktum, at indbyggerne blev selvforsynende med vand, kom Petra i praksis til at fungere som en meget svært indtagelig fæstning. Det betød, at nabatæerne kunne tilbyde de karavaner, som rejste forbi byen, frisk drikkevand og værn mod røvere. Naturligvis mod betaling. Nu er vores guide nået gennem kløften, og hun øser ud af sin viden om stedet. Det er, at det var et skatkammer, og vi kan faktisk se, hvis I kigger op på gryden, den her krukke, der står helt op på toppen. Se, der er skudhuller inde. Det største, men det fineste, velbevarede gravkammer, vi har i Petra. Har man kunne lave så stort et monument som det her? De store gravkammer. De store stolper, man hugger ligesom ud ned fra, så man kan sidde på de her fremspring, man kan hugge ud og hugge ud der, eller en eller anden form for platform, vi har hejst op og ned.
Vi går videre gennem kløften til selve hovedbyen. Inde i byen løber en stenbelagt gade gennem området, hvor en masse facader i forskellige arkitektoniske stilarter er hugget direkte ud af de porøse klippevægge. Længere inde i byen ligger der også et kæmpestort amfiteater, som viser, at Petras indbyggere sætter pris på kultur. På nabatæernes tid blev Petra et handelscentrum i området. Silke, krydderier og andre værdifulde varer fra Kina, Indien og Sydarabien passerede forbi på vej til Egypten og Grækenland og Syrien og Rom. I 106 efter vores tidsregning blev Petra en del af det romerske rige. Efter at romerne havde opnået kontrol over byen, mindskedes dens betydning. Handlen gik i stigende grad over til Palmyra i vores dage Syrien, og Petra blev mere og mere isoleret. Så forsvandt Petra ud af den vestlige verdens synsvinkel. Byen blev betragtet som forsvundet, indtil den schweiziske forsker Johann Ludwig Burckhardt ankom i 1812. Der var byen strengt bevogtet af lokalbefolkningen, der betragtede den som et helligt sted. Her skulle den bibelske profet Aaron ligge begravet. Da Burckhardt kom til Petra i 1812, blev han straks nægtet adgang. Men han gav ikke op, klædte sig ud som pilgrim og påstod, at han var kommet hele vejen fra Indien for at bede ved profetens grav. Vogterne gav sig, og Burckhardt blev den første vesterlænding, der i mange hundrede år fik adgang til Wadi as-Sik, og som til sidst oplevede Petras magi. Da han kom hjem, skrev han en rejseskildring, hvor han beskrev Petra som verdens 8. vidunder. Siden da har byens rygte vokset sig større og større. De seneste år har Jordan sat sig store ressourcer på at gøre byen mere tilgængelig som rejsemål. I dag kommer der 400.000 besøgende årligt til det myteomspundne sted. Så går vi tilbage samme vej med ny viden om et af de mange spændende steder i verden.